Der er utrolig skønt hernede. Jamen, det har været så fyldt med indtryk. Jeg synes, det har været fantastisk sceneri, vi har mødt fra dag til dag. Smukt land. Det er natur, det er dyr, det er sådan set hele parken. Altså, vi vidste jo godt, at vi skulle se dyr, og vi vidste også godt, at nogen vi skulle se. Men at man skulle se dem i så store mængder, det er jeg også overrasket over. Det rører mig hver gang. Jeg vil sige, at jeg har fået indfriet mine forventninger i hvert fald. Girafferne i går, men det var sindssygt. Og altså, at de var blandet på den måde der, det var helt vildt. Mit højdepunkt, det var helt klart Grønland. Og sidde i meget, meget kort afstand til dem, det er dybt fascinerende. Men jeg er blevet blown away af nogle af de andre oplevelser. Det er jeg simpelthen. Vi var jo vildt heldige med, at der var så mange unger. Det har været så fyldt med indtryk, at man næsten har svært ved at tage det helt ind.